Nå, undskyld dig med det røde hår, så ikke? Jamen, det er Toge. Jeg har lavet alle dine biler. Lige. Er det Toge? Ja, det er Toge, ja. Jeg kan sgu da ikke se, det var Toge. Toge, prøv at se. Jeg har været til karate i dag, og så fik jeg lært. Ikke Toge. Sej. Ja. Det lærte jeg. Så du det? Ej, hvor er du sej. Har du flere biler? Ja, mig er sgu mange. Har du fucking mange. Jeg har sindssygt mange Sådan biler. en blå en der, eller hvad? Nu skal du se bare lige passe på, jo. Ellers stjæler jeg lærke fra dig. Sukke, er du der? Ja, hvordan går det? Hej Sukke, har du lige haft åben? Jeg har lige haft åben, men hvad har du brug for? Ja, altså, så har jeg nok lige brug for din assistance, ikke? Ja, til hvad? Altså, ja, altså, jeg skal have nye bowlingsko, Toge. Jeg skal selvfølgelig have tunet en bil, ikke altså? Jamen, det var lige det, jeg gerne ville høre fra dig. Ja, så hvor er du, når jeg skal det? Jeg var der lige før, og så skulle jeg bare lige hente en bil, og så var jeg Jamen, jeg har lige kørt derfra. Jeg har lige kørt derfra, men jeg kommer tilbage. Hvad tid er du her? 4 minutter højst, max. Okay, jeg tager side, Toge, hej. Københavns politi. Ja, goddag. Jeg vil gerne bestille en pizza. Det skal være nummer 2 uden ost. Forkert nummer, du har ringet. Hvad Hej, så, Sukke. Stuart? Hej, Sukke. Sukke. Tog du tid? Ja, selvfølgelig tog jeg tid. Hvordan gik det? Det gik lige til siden. Ej, det er jeg glad for. Jeg vil ikke svigte dig. Nå, det er godt. Det skal du heller ikke. Kan du se den bil der? Ja, Den trænger lige til sådan Det gør en lille buleudretning der, altså. ja, den ringer til lidt. Skal den også farves nu? Nej, jeg nej, det skal den ikke. Og du skal heller ikke have tonet på ruden. Nej, okay, Den ikke skal den her bare... gang. Hvad skyldes nej, det? Den her gang. Det skyldes, at den her skal være lovlig stand. Er det dit monstrum af en bil, den der? Det er det faktisk. Hold da op, den er godt nok fin så. Ja. Sidder der nogen i den? Yes, det Hvad gør der. satan, du vil give mig et chok, mand? Nej! Sad der nogen to? Du, jeg fik lige et ordentligt chok. Ja, der sidder en. Hvad hedder du? Det hedder Tjano. Ja, så skulle hun lige pille på hendes egen tændrør først, hva'? Det er klart. Det er dejligt. Yes. Så må Tjerno lave et olieskift senere. Hvis du forstår sådan en lille sport i toeren der. Ja, det forstår jeg udmærket. Må jeg spørge dig om noget, patient? Ja, selvfølgelig. Det er fordi i gamle dage, ikke? Ja. Når der var sådan en synshal, ikke? Så gik man lige hen til forhjul her, og så lavede man den her. Og så sagde man sådan syn. Og så var den synet jo, kan man stadig gøre det? Ved du det, om der er nogle synshaller, der gør det? Fordi den er sådan lige til øllet i forhold til syn. Det ved jeg sgu ikke. Ja. Så du kender ikke nogen synshaller? Nej, det kan jeg ikke. Skal du til Louis Nielsen så for, eller så lige sådan en synshal? Test, der, syn. Eller du kommer måske ikke så meget ud. Det kan sgu godt være, at jeg skal have sådan en. Så ved jeg aldrig. Ja, sindssygt. Hvordan får I så synet jeres biler? Politibilerne, eller hvad? Ja, altså med mindre du har andre, der er jeres. Så tror jeg nok lige, at det er det samme spørgsmål, men yes. Du har jo sådan set kun en politibil jo. Så jeg tænker ja, sådan set. Jeres, det må være dig og politiet, ikke? Tjerno, vil du høre, at jeg kan vinde? Kan du vinde? Yes, Kasper, hvad er dit efternavn? Du vandt da. Så vandt jeg igen.
Du vandt, siger han. Har du hørt det, Sukke? Hvad så? Jeg vinder hver gang. Hvad laver du? Jeg holder bare her, mand. Holder du bare lidt der? Ah, Kan du ikke styre motorcyklen? hvorfor det, mand? Hvorfor spørger du? Kan du ikke stige ud af bilen, så? Jo, lige med. Okay, da. Ej, jeg var lige holdt ind. Jeg var pisse træt, mand. Hvad er problemet, mand? Jeg var Jeg har pisse din træt, mand. nummerplade, lad mig at stikke af. Jeg stikker ikke af, mand. Jeg var pisse træt, mand. kom Så ind, holdt jeg lige kom. der. Lige med til siden. Og så stiger jeg motorcyklen. Ja. Altså lige... Blessings and oh. Ja, Jeg har ham her. Goddag. Kan jeg sgu da ikke mindst han død. Nå her, du anholdt sigtet for flugt for politiet, du har godt udtalt til politiet, men du kan blive sigtet for den kompensation. Ja, Du hvad anholdt siger sigtet jeg? for flugt for politiet, du har godt udtalt til politiet, men du kan blive sigtet for den kompensation. Og hvordan kan Jeg det kender være? du. Akina, hvad snakker du om? Hvad er der sket? Du flygtede for os 2 gange nu. 3. Hvorhenne? Hvad er der sket? Kan du ikke huske noget? Nej, det sidste jeg kan huske var, at jeg kørte motorcykel. Okay. Jeg kan kun huske, at jeg kørte motorcykel, og så sagde det bum. Så kan jeg da ikke huske mere, hvad Du der ville jo skete. køre ind i en bil. At jeg kørte ind i en bil? Mm. Hvad spurgte du mig om? Jeg spurgte, hvad for en bil er jeg kørte ind i? En bil? Hvad for en, siger du? En Ford 360. Okay, så. Hver gang hvad vi kom snakker du? frem til et eller andet sted, hvor der har været arrangerende stoffer, salg af stoffer, så du har altid været der. Har jeg været der? Hvor ved du det fra? Fordi jeg har været der hver gang. Okay, Kom med ind. det lyder interessant. Hvordan kan du sige, det er mig? Du har stadig ikke engang set, hvordan jeg ser ud. Jamen, vi kan da godt tage din hjelm af. Er det Jamen, bedre? hvor ved du så fra, at noget har været mig, siger du? Fordi det er den samme MC, samme nummerplade, samme hele lortet. Nummerplade? Ja, er din MC spørger? Det har jeg ikke pligt til at udtale mig til politiet. Nå. Når du siger, at der var en Ford, der kørte ind i mig, hvor er han så henne? Er han også anholdt så? Hvem? Ja, du sagde, der var en Ford, der kørte ind i mig. Sagde du ikke det? Nej, du påkørte ham. Har jeg påkørt ham? Ja. Okay, hvor er han så henne? Jamen, han er lige til vidne uden savn. Okay. Hvordan har jeg påkørt ham? Jamen, du flygter fra os, og så brager du over for rødt, og så påkører du ham. ja, Jeg siger, hvad er det, du siger, jeg bliver sigtet for? Besiddelse af arresterende stoffer kan kun sigtes én gang. En bøde på 100.000 og 35 dage fængsel indtil videre, men så får du også lige for flugt fra politiet. Det er rigtigt. Jeg så jer, inden jeg blev kørt ned, så jeg jer, hvor jeg kørte fra jer. Men hvad skete der der, siger du?
Der havde jeg jo ikke snakket med. Eller for Nej. den sags skyld har du heller ikke set mig. Jeg ved ikke, hvad du snakker om med poser, eller hvad du siger. Blessings and oh. Jamen, er hun ikke... Så hvornår har du set mig? Hvad fanden er det for en farve? Hun er orange. Det er jeg sådan set lidt uforstående overfor. Jeg bliver rigtig træt. Hvordan kan du blive det? Du skal vel gøre dit arbejde ordentligt. Var det for flugt på politiet? Flugt for politiet og studerende stoffer. Hvorfor er det egentlig flugt for politiet? Ja, jeg er bare nysgerrig. Sådan set. Fordi jeg kan aldrig forstå, hvordan det kan blive flugt. Vi kører bag dig med blink på. Babu babu. Og hvad hedder det så? At man skal stoppe. Yes, og hvis man ikke gør det, hvad har jeg så ikke gjort? Så har du ikke stoppet, og så er det flugt. Nej, så prøver jeg igen. Okay, så lad mig give dig et andet eksempel. Hvis du siger noget til mig nu, og jeg ikke gør det, hvad er det så, jeg ikke gør? Så følger du ikke min ordre. Det er nemlig rigtigt. Så det jeg ikke har gjort, det er, at jeg ikke har fulgt dine anvisninger til at stoppe. Det kan ikke blive flugt. Så tror jeg går ind og tager ham der, jeg knækker sig sammen grædende på gulvet. Just keep walking. Hey, whatever. Hey, when we hanging out? Absolutely. It's out of control. Call me at the place tonight. Hey, how's it going? Har du kørekort, jeg vil se? Ikke så gerne. Nå, det er da dig igen. Hvad siger du? Jamen, jeg har fat i dig. Hvad tror jeg? Jeg er ikke sikker. Har du det? Men det tror jeg er ikke sikker. Men har du kørekort, jeg vil se? Det har jeg tabt. Postnummer 102. Nede ved Lufthavn. Det er altså 902. Er du salgbind? 902. Ellers så kig på GPS'en. Det er 902 hernede, faktisk. Det har jeg sgu tabt her. Har du ID på dig? Nej, det var fordi i går... nu må du ikke lige hænge mig op på det. Ellers så var det i forgårs. Der var jeg ude og fiske. Og så var vi nede ved sådan en puddingshæk nede i Lynge der hvor der også er sådan en drive-in-by. Og så var jeg lige ude at fiske. Jeg havde betalt for 2 timer og sådan noget. Jeg havde powerbank med og alt muligt der. Og powerbank til telefonen. Og så jeg havde fanget sådan en lille fisk. Og så smed jeg den ud i vandet igen. Så jeg en krabbe, det var lige i starten der. Så ville jeg tage sådan en fiskenet der. Og så lige fiske den op med. Og så, ved du hvad der så skete? Så kom mit ID-kort ud, så det ligger nede i bunden og på den sækken. Jo. Ja, så jeg har den ikke faktisk. Der kan du se mig. Altså, hvem snakkede du til? Min kollega. Nå for helvede, skal I være flere? Så Ja, jeg kører ved han ikke, nok hvorfor. lidt foran mig, det plejer I altid at gøre. Han har sgu da våben på sig. Det tør jeg ikke. Hvorfor har han sådan et stort våben med sig? Det er dog ikke. Fordi at jeg næsten lige har været ude til butiksrøveri. Okay, det kan jeg godt se. Så må du hellere vise dem sådan en motherfucker der her. Butiksrøveri. Skal du være glad for, at du ikke skal ned i en ostebutik, hva'? Har du så også en hammer med? Jeg har også et tilgående spørgsmål. Der du var henne ved den borger der, det synes jeg meget hurtigt, efter du givet borgeren et eller andet, så var du meget hurtigt op på motorcyklen, og så kørte du sådan væk fra stedet, ligesom stille og roligt stadigvæk, det er jo noget at sige. Men ligesom... Jamen, det var fordi
Altså, ved du ikke hvorfor? Nej, det gør jeg Det er dog. jo en lufthavn, det her, ikke? Jeg prøvede ligesom at sælge billetter. Mhm. Er de så registreret i staten? Eller lufthavnen? Nej, Ja, altså, det jeg må har være ikke noget med lufthavnen. lufthavnen at gøre. Det var nogle Nå. billetter, jeg har købt på nettet, og så tænkte jeg, det er et godt sted at komme af med måske. Det vil være nede Jo. på lufthavnen, fordi der er rigtig mange mennesker. Kan du lige komme af, slukke motorcyklen og komme af hurtigt en gang? Nå, så skal man af igen, det er sjovt med jer, hva'? Hvorfor skal jeg det nu? Vi står Fordi sgu du da lige og snakker. Hvad blander du dig for at have overskæg? Jeg snakker lige med dine søde marker der, ikke? Ja. 55. Hvis du lige tager den, så skal jeg lige tjekke det der noget ud der. Nå, du kommer lige af, slukker den af, og så kommer du lige af hurtigt. Hvorfor det? Fordi, Fordi det er fordi et larm fra motorcyklen. Hvad siger du? Larmen fra motorcyklen. Ja, den er vist ikke særlig stor. Nu har jeg snakket med din kollega i 5 minutter, det har da ikke været et problem. Hvad så, man? Ja. Hvad sker der? Hvad kan jeg bruge dig til? Hvad ved du, må Jeg er jeg nødt til køre at have videre? dig... Nej, jeg er nødt til at have dig til at hoppe af, når jeg siger det. Bare Hvorfor lige dog hurtigt. det? Fordi jeg siger det. og Hvorfor? du skal Hvad lige skal trække. din kollega? Ham har jeg jo snakket med. Han skulle noget andet. Men, okay. Han skulle hente donuts. Men hvad ved du så, hvad han har set? At det var fordi, jeg holdt på græsrabatten? Ja, han fortæller mig jo, at han har jo set en til stoffer, og så kørte du meget hurtigt for området. Nej, det er jo lige præcis det modsatte, han sagde lige før. Jeg kørte jo lige præcis stillevægt, sagde han. Ja, Så det var da sjovt, at du skal overtage noget, som du ikke har styr på. Vil du ikke, du kan bare køre videre. Nå, okay, hvor er han henne? Han skulle have pause. Nå, for satan. Og det var da ærgerligt. Nå, okay, så. Jamen, hvis ikke der er mere, så prøver jeg selv at rulle videre. Jamen, det er helt fint. Okay, så må du have en dejlig dag. I lige måde. Ej, ej. Ja, goddag igen. Hvad mener du? Ja, du stiger lige af den der motorcykel. Hvorfor det? Fordi jeg så dig udmærket godt, at du Hvorhenne? solgte stoffer ved Hvor har du- lufthavnen. Hvor har du set mig henne? Ved lufthavnen, fordi jeg havde kamera, fordi lige da du kørte, der var der lige præcis en melding lidt længere hen ved lufthavnen, hvor jeg lige tog min kamera frem, og hov, der var du. Så du du kommer- mig? Men så Ja, du mig jeg- sælge, eller så du mig bare? Jeg så dig sælge. Jeg så, at du gav en eller anden, en mand et eller andet. Så du kommer af den der motorcykel Så nu. rigtigt. Jeg gav manden et koncertbilletter, fordi han købte med mig. Nej, det gjorde du ikke. Hvor ved du det fra? Fordi jeg fik en melding om, at du solgte stoffer. Du kommer af den Du fik motorcykel en nu. melding om, der blev solgt stoffer. Du kommer af motorcyklen nu. Det var gode meldinger, du får, synes jeg. Jamen, du kommer af den motorcykel nu. Okay så, goddag. Hvad så, Morten? Har du også sådan en på skjorten? Nej. Er du kun prospekter? Nej, Er du hængeravn? overhovedet ikke. Er du skæreregndreng? Er du helt dernede, hvor du Overhovedet skal tjekke ikke. skraldespand? Overhovedet ikke. Er du nede, hvor du tjekker skraldespand? Er det Nej. det, du er ked af? Nå. Hvad er det så? Ikke noget. Altså ikke noget, det må du ikke sige, Morten. Du skal ikke tro på det. Du er noget helt specielt. Du skal ikke sige til verden, at du ikke er noget. Det er du altså. Jeg har rigeligt med penge, så jeg behøver ikke være der små stikkerandrenge. Okay, det... Skal vi være venner? Nej, Goddag. Han Jeg hedder Stuart, Morten. Hvad hedder du? når aldrig op på mit. Morten. Goddag, Morten. Jeg hedder Stuart. Vil du have en lille rose? Jeg vil ikke mene, vi går ind for en Det søst. er dig, der har kørt den der rundbil der. Nej, det må I ikke. Grønne bil. Til min. Er det problemet med det? Den er fed, ikke? Er den ikke sej? Til min. Jeg har lige fået en syne der på... Så skal jeg lige have en lille snak med dig. Okay, hvad vil du Ja. snakke om? Det var ikke mig. Jeg var der ikke. Jeg kender ikke noget sjældent. Jeg var i biografen. Det var pænt hurtigt, du gik i forsvarsstilling. Ja, det synes jeg faktisk egentlig også. Det var ikke mig. Jamen, jeg var slet ikke i... Jeg var ude at rejse der. Var det galt med en grønne bil der? Jeg var der galt med Okay. en grøn bil.
Altså, Er det fordi du er farveblind? Den er rød. Hey, what took you so long to call? I gotta get this fucking loan, man. Yeah, what's cracking? Yeah! Hey man, what's up? Oh shit! Ain't at the beach soon. Goddag, herre. Goddag. Har du kørekort? Har du kørekort, jeg kan se? Har jeg kørekort på mig? Eller ID, bare noget af det. Nej, det ser ikke sådan ud, men jeg har fødselsdag 850808. Er dit navn Stuart? Hvor vil du det fra? Jeg har snakket med dig nogle par gange nu. Ja. Men er det korrekt? Ja, det er lige faktisk. Det er mig, der er Stuart. Jeg kan se, du er lidt kendt af politiet. Ja. Jeg har hilst på jer nogle gange, så lidt kendt er man vel. Jeg har givet kaffe og sådan noget nede på politistationen. Ja. Man er altid velkommen til at få en kop kaffe af en patient. Ja, og en donut. Wow, Altså, hvad jeg lavede hen ved kiosken, så kan jeg godt fortælle dig. Ja. Så kan jeg huske meget nøjagtigt. Jeg var inde for at kigge på guldfisk. Og så, jeg kiggede de forskellige montrer og sådan noget der. Jeg kunne godt mærke, at det var køligt, man kunne sådan åbne det. Men jeg var lidt forvirret, for der var ikke noget vand. Og så gik jeg hen til Mohammed der, som er ekspedienten. Og så siger jeg, Mohammed, hvor fanden er guldfiskene henne, og Baileyhajen og gubierne? Og så siger han, hvad fanden jeg mener og sådan noget. Så siger jeg, jeg vil jo gerne se på det her greje der. Så siger han til mig, Stuart, for helvede, det er de her kiosker. De her kiosker, jeg ikke har de der fisker for helvede. Så jeg siger til ham, okay, så må du meget undskylde mig, Mohammed. Men så jeg forvekslede det faktisk med en dyrebutik. Så det hele, det var en stor misforståelse. Jeg skulle bare have en guppy. Jo, det var fordi jeg fik en anmeldelse deroppe fra. Fra kiosken? Har Mohammed nu trykket på knappen falsk igen? Altså, jeg har ikke gjort andet end at spørge efter en guppy. Det kan jo ikke være ulovligt. Altså, så måske en slørhale. Altså, det kommer lidt an på. Og de der underlige, der ligner piratfisk, men ikke er piratfisk. Hvad er det, de hedder? Kan du huske det? Dog ikke. Så vil jeg i hvert fald lige sige, at så må du lige nødt til at holde dig væk fra den kiosk, og så køre til de andre kiosker. Nå, fordi det går ikke, at hvad på den måde, der vil har Mohammed, skal jeg lige smadre ham? Nej, altså, han skal jo ikke lyve, jo. Eller okay, ikke smadre ham, det må man selvfølgelig ikke, jo. Men så bare lige tage hårdt fat i skulderen på ham og sige, Mohammed, hvad fanden laver du der? Ja, men okay, i hvert fald kør til de andre kiosker. Så skal jeg nok, okay, så må det må være... Og hvad er det ikke, så lige snak med ham, ikke også? Hvis det er muligt, og så lige få det løst. Så... Jeg vil ikke tage mere af din tid, Stuart. Du er fri mand, så okay, vi ses. Så holder jeg mig væk fra kiosken. Goddag igen, Per. Hvad så? Goddag.
godt og vel fået en anmeldelse med stofsalg. Og det lyder da mærkeligt. Jeg har da ikke set nogen, der går her med stoffer. Altså, jeg må indrømme noget, faktisk. Jeg må gerne indrømme noget, faktisk, Per. Jeg gik hen til ham derovre, ham derhenne. Og også hende, og så et par stykker, der løb den vej, faktisk. Og jeg er helt ærlig, jeg tiggede om penge. Det ved jeg, man ikke må. Så tror jeg det ikke, det var derfor, de har lavet, der er nogen, der, altså, jeg ved ikke, altså, jeg kommer ikke så meget ud, men det kunne måske være her, altså, eller ham derovre, har måske ringet og sagt, til lige noget stoffer, eller sådan noget, men det rører faktisk ikke. Jeg tiggede bare om penge, faktisk. Og så vil jeg hjælpe ham den hjemløse der, prøv at komme og se, ham den hjemløse, han sover. Og så jeg, jeg så ham her, ligger bare og sover, og jeg tænkte, det var da sindssygt. Okay, det er selvfølgelig godt vejr, hvis du kigger op, solen skinner stadig og sådan noget, ikke? Men jeg skulle lige til faktisk at følge væk ham, men så tænker jeg, må hellere lade ham sove, når han ligger der så sødt, ikke? Og så, ja, men, så det er ikke ham, der har ringet. Og så var der også nogen derovre på den anden side der, dem spurgte jeg, om jeg måtte få til en kop kaffe. Og det fik jeg lov til. Der er nogle af dem, der har givet mig lidt penge. Ikke så mange, jeg tror jeg er 15-20 kroner eller sådan noget. Jo. Ja, det kan bare sove. Så må du også lige ned til at fortælle mig, hvorfor hun får en anmeldelse med noget stofsalg. Ej, det ved jeg ikke. Altså, jeg har gået og tjekket lidt om penge, det vil jeg gerne indrømme. Altså, så visiterer mig, altså, hvis det er det. Altså, godkender du til en visitation? Ja, det gør jeg. Det er okay, altså. Så godkender jeg en visitation, fordi det er dig, Per. Ja. Hvad fanden, du har der kørekort på dig? Har jeg det? Hvor fanden ja, det ligger det i min lomme? Helt ned. Ja, det ligger helt nede i din lomme. Ja, så var det begravet meget dybt. Og det vidste jeg ikke. Havde jeg kørekort på? Ja, okay, så beklager. Jamen, det er fair nok. Jamen, ved du hvad? Så vil jeg køre videre. Og muligvis... det er fandme et futtog, det der. Yes, jamen, jeg bliver også kaldt toget. Jo. Nå, var der ellers andet, Per? Ellers så vil jeg også køre videre, tror jeg. Du kan bare vide, at jeg skal i hvert fald ned på BD og have en kop kaffe, hvis ikke det er en hel kande. Det lyder fornuftigt. Kan du have lidt dejligt, Per? I lige måde. Og Per, du er en god betjent. Du er en god borger. Altså, det kan diskuteres. Goddag her. Goddag. Velkommen til. Hvad kan jeg godt for dig? Er det muligt, at du kan træde ud i bilen, så jeg kan snakke med dig? Ja, du kan ikke snakke med mig. Kan du ikke høre, hvad jeg siger? Nej, den motor der, den larmer mere end noget andet. Nå, så sukker vi den bare lige. Hov. Så skal vi bare se. Så er den her. Så kan du rundt her. Bilen er meldt stjålen. Er den meldt stjålet? Det burde den ikke ja. være. Jeg har næsten lige købt den før det, så havde jeg den på prøveplader, og nu har jeg så lige været nede og hentet det til nummerplade. Så det er ikke fordi, at den ikke har opdateret den. Nej, jeg ringede ind til, eller meldte lige ind til vagtcentralen, og så kiggede lige på databasen, og det passer overens med opkaldslisten. Hvad for en opkaldsliste? Med en borger, der har ringet ind og sagt, der er noget bilteori i gang, og nummerpladen matcher i hvert fald. Det lyder underligt. Jeg har lige hentet den nede på borgerservice for... hvad var det? Det måske... Jeg var lige i Netto der, og så jeg tror... Ja, så det er nok en... ungefær sådan en time, halvanden time siden, tror jeg. Og så... jeg krydser så ned på nummer... Hvad hedder de der... prøvenummerplader. Så havde jeg lige fået... Det er fordi, jeg har importeret den fra Holland. Og så fik jeg prøvenummerplader på den. Og så krydser jeg ned... til borgerservice der, og så fik jeg nummerplade, og så kørte jeg herhjem, og så skulle jeg lige ind, jeg skulle monster skide, ikke?
og så var jeg lige inde og skide, og så så jeg lige, at der var lidt, de der askebær der, så var sådan lidt meget aske i dem, som der jo så skal være, så det var jo selvfølgelig fint nok. Men så ryddede jeg lige lidt op i det, og så efter det, så jeg faktisk lige en pusseklud i hele lejligheden der. Eller det er et hus, ikke? Villa vil nogen nok sige. Og så havde jeg gjort det, og så skal du bare høre, så tænker jeg, ved du hvad, Stuart, nu skal du bare høre, nu tager du en slapper og går ned og træner, og så tænker jeg, også fordi jeg har jo lige fået nummerplader på, så jeg tænkte, nu er de sat nede på side, ikke, og så gik jeg ned, og nu skal jeg lige trække vejret, så dør jeg. Og så gik jeg ud i bilen her, og så tænker jeg, nu skal jeg ned og træne, og så kommer du, og så tænker jeg, det var da mærkeligt, der har der ikke været noget larm eller noget her, og slet ikke noget med noget med biler. Altså, vagtcentralen, de siger i hvert fald, at vi har fået en anmeldelse, og nummerpladen, den matcher i hvert fald til den anmelder har givet ind. Altså, nu må du ikke hænge mig op på det, men jeg tror, det er sådan ungefær en time til 1,5 siden. Okay. Nej, vent lidt, vi har lige snakket 4,5 minutter, så det er nok sådan cirka fra en time til en time og 35 minutter siden, eller sådan noget. Jo. Men det er en mulighed, du kan bare lige træde ud af bilen. Der sker der ikke noget, det lover jeg. Men hvis du kan lige træde ud af bilen. Altså, hvis du lige sætter dig over i bilen, så sker der ikke noget, det lover jeg. Giver du mig en trussel, eller hvad? Så kan jeg jo spørge om det samme. Du siger, der sker ikke noget, og så det lover du. Så Jamen, siger jeg bare det samme til dig, at du prøvet... kan sætte dig ind i din bil, og så sker der heller ikke noget. Jeg har prøvet det masser af gange. Og så ender de bare ind i bilen og flyver helvedes til væk herfra. Jeg har prøvet det så mange gange. Hvorfor skulle de gøre? Snakker vi ikke sammen her? Jo, det gør vi da. I det mindste. Hvorfor skulle... Har jeg ikke slukket køretøjet? Jo, det har du da også. Synes du, jeg lyder som en, der er på vej til at stikke af? Det ved man aldrig. Nå, okay så. Nej ja, det må du jo selv ligge og slås med. Men vi snakker jo... Jeg vil i hvert fald bede dig at træde ud af køretøjet, fordi jeg skal i hvert fald finde mere ud af det der køretøj der. Jamen du undersøger bare alt hvad du vil. Jeg sidder faktisk lige så godt. Jeg er ikke så tryg ved jer. I har det med at fyre løgne af alt muligt. Så altså jeg bliver siddende helt stille og roligt. Jeg foretager mig ingenting. Men jamen du undersøger bare. Jeg bliver bare siddende helt så fint. Jeg gør ikke noget. Jeg bor her, så altså det er fint. Jeg har ikke travlt. Jeg har skidt. Så jeg skal ikke på lukker mere nu. Så men det er så fint. Jeg tager det stille og roligt. Altså, den er ikke soldet. Nu skal du høre. Ja, nu siger... roligt. For en time siden, der var jeg lige... det er måske en time til... halvanden time nu, ja. Må jeg gerne sige noget sådan? En time og 40 faktisk. Efter jeg gjorde det der askebær rent, og så jeg var ude at skide, så var det, jeg ligesom havde skiftet nummer... Altså ikke nummerpladen på den måde. Jeg var nede og hente på borgerservice. Ja. Okay. Nu siger jeg... Så skal du lade være at køre i den her bil. Hvis jeg ser den i byen, så indpounder jeg den direkte. Men så ved du det nu. Det er jo min bil. Jeg har selv købt den for mig. Ja, men der er et eller andet, der er gået fejl i systemet, og borgerservice, de har lukket, så jeg kan ikke kontakte dem. Og det er fordi, jeg tror ikke, du vil lige miste den bil der. Det tror jeg ikke, når den er så dyr. 5 millioner for den. Så nu ved du i hvert fald, hvad der sker, hvis vi ser den i byen. Okay, det er ikke så godt. Okay. Nå, så håber jeg, at jeg ikke ser dig. Det er godt, du. Ja. Ay, mi amor. That gun makes me hot. Hvad så, Marker? Kan jeg ikke lige få dig til at stige ud af bilen og komme ind på fortovet med mig? Hvad så, mand? Hvad sker der, mand? I er mange alligevel der. Ja, mand. Kan jeg ikke lige få dig til at stige ind på fortovet med mig, Marker? Ude af bilen ind på fortovet. Hvorfor det, mand? Bare så jeg ikke skal stå på vejen og snakke med dig, det føler mig lidt utryg ved. Altså, er det ikke trafikstop? Hvad fanden skal jeg ud af bilen for? Hvad er problemet, mand? Hvad sker der? Jamen altså, der hvor... Skal jeg forklare dig det hele? Ja, det tænker jeg, det vil være en god start, så jeg ved, hvorfor du holder mig inde, mand. Jamen, javel. Vi kommer fra... Hvad siger han? Vi kommer fra Midtby af. Og så får vi et opkald om, at der bliver røget et hus hernede af. Kommer vi der ned, og så ser vi dig køre
fra det hus, vi får opkaldet fra. Så Marker, jeg skal faktisk lige bede dig om at stige ud. Da jeg så jer, der var jeg sgu da ikke ved et hus, så hvad snakker du om, mand? Du kørte i modsat vejbane, og jeg kommer kørende stille og roligt. Hvad fanden er det med et hus at gøre? Ja, du kommer fra det hus. Må du så ikke køre ned til huset, hvor anmeldelsen er, hvis du har fået en anmeldelse fyr? Men det er dig, der kommer for stærkt ud derfra. Og det gør jeg jo så heller ikke. Marker, jeg kører heller ikke stærkt. Jeg kører stille og roligt, mand, og så kommer I mod færdselsretningen, mand. Du lyder pissefuld. Kom ud af bilen. Nej, det er bare fordi, jeg har fået sådan en lille en på et tidspunkt. Ja, vil du så komme ud af bilen? God være der røv, mand. Jeg har ikke gjort en skid, mand. Det er jer, der lyver og opdigter pis, mand. Der var ikke nogen nummerplader. Hvorhenne, mand? Ja, på bilen. Er der ikke sådan faldet af, mand? Ja. Kom du lige ud og køre sig en gang. Nej, jeg gør sgu da ikke, mand. Det vil jeg fandme ikke, mand. Nej, jeg vil sgu da ikke. Marker, jeg siger det ikke engang til udkøretøjet, tak. Jeg er sgu da ikke bange for en taser igennem en rode, mand. Hvordan vil du gøre det, mand? Er du mærkelig eller sådan noget? Hallo? Yes. Hvordan går det? Kom du op med vandet? Jeg er lidt ophængt lige nu. Hvad sker der? Det kan du høre lige om lidt. Hvad så, Stewart? Hvor er Charlie henne? Vi siger, at Chano er druknet. Yes. Og jeg har ringet efter hjælp. Ja, det er hernede. Men han kan genkende mig, for vi er lige ude at svømme, og jeg har stadigvæk dykkerudstyr på. Nej. Yes, det tager vi til den tid. Nej, vi skal ikke blive venner igen. Jo, vi skal. Jeg er lige ved at sidde fast i sandet, ja. Så han sidder også fast, så kan han få et skub nu. Det gør han. Ej, hold da op. Det er til side, Marker, tak. Det kunne de sgu have bare sagt. Nej, Marker, stop.
Det er fint. Og ja da. Jeg kunne selvfølgelig også råbe højt, og så bliver du nakket af dem der, ikke? Hovsa, lille skat. Det vidste jeg godt. Når man er dum. Sometime today, please. Du var dum. Shithead. Dum. What's up? Er du okay? Du mangler ikke noget strik og sådan? Nej, det gør jeg ikke. Ja, du får sgu ikke nogen sele på, det vil jeg skide på. Jeg er ikke politimand. Nå, men er du sikker på, at du vil kunne glemme dem? Ja, det vil jeg gerne. Så hvis vi nu går lige herop og kigger ned, ikke, så er der ret langt ned, ikke også? Det er ikke så godt, jeg har højdeskræk. Hvis vi nu lige, skal du bare se her, ikke også? Nu er der penge langt ned, er vi sådan set enige om det? Ja, det er vi enige om. Og det var Kasper, du hed, ikke? Jo, Kasper. Hvad hedder jeg? Det ved jeg ikke. Nej, det var godt svaret. Du er ikke helt så dum i dag. Det var et godt svar. Hvis politimanden nu skal være helt ærlig, hvad hedder jeg så? Jeg kan nok godt finde det frem, men jeg har ærligt talt glemt dit navn. Så hvor lang tid går der, før jeg er efterlyst? Der går indtil du laver noget dumt igen. Det har jeg glemt. Så du opfører dig ordentligt? Jeg opfører mig ordentligt. Det kan jeg love dig. Okay så. Så er der ikke noget med spille smart eller noget, når du så har snakket med dine kollegaer, og så fortæller du, hvem de andre to var? Der er intet, det er glemt. Så håber jeg fandme, du holder dit ord, for ellers så får du det eddermame svært fremadrettet. Andet kan jeg sådan set ikke sige. Jeg kommer til at holde mit ord, det kan du bande med. Dine våben, de ligger der i en lille pose. Og så adieu, og så har det godt, ikke? Jo, tak. Hvad så? Kan du ikke lige komme ud af bilen? Ej, hvad er der nu, man? Jeg er lige blevet løsladt! Hvad så nu i vejen? Er det dit køretøj? Yes, jeg har lige leaset den. Har du lige leaset den? Ja, prøv at se her. Hvorfor får vi opkald om biltyveri? Aner det ikke. Hvad er det med den her at gøre? Det er ikke du sidder og viser mig. Det er en tegning der. Det er sgu da ikke en tegning, det er papirerne. Jeg har lige leaset den. Ja, så siger vi det. I fortæller de sgu alle sammen. Nå, gør de det? Skal du se her. Hvad siger du? Kom ud af en bil, og det er lige nej, det gider jeg sådan set ikke. Kom ud af en bil, og det er hvor skal jeg til at lave stemmen, eller hvad? med fucking staven, mand. Skal du have med staven? Nej, det kommer ikke til at ske. Jo, det gør. Niks, og ved du hvorfor? Nej. Fordi at jeg har lige vist dig papirerne. Sådan har det rigtig fint. Det er godt, at du kører altså helt over i den ene side af vejbanen. Hvad fanden er det, du kører? Hvad snakker du om? Det er en stjålet bil. Det er ikke en stjålet bil, jeg har leaset den. Jeg har lige vist dig papirerne. Så ring til leasingselskabet, så tager vi og snakker med dem. Så må du sgu da gøre det, er ikke mig, der skal lave dit arbejde. Så skal du ligesom fortælle. Det står, det står der jo. Så må jeg da, okay, så venlig, så kigger jeg på papirerne. Ja, den er pæn tegn. Det er stadig ikke en tegning. Det er en tegning, det kan vi tydeligt se. Prøv, du ser at bruge ChatGPT. Ej, hvor er I bare latter, I kan ikke hygge jer så, mand. For helvede, hvor er I summe, mand. Vi prøver at køre længere.
gå klar i bad, send jubilæet. Ind til siden, Marker. Er det mig, der skal ind til siden? Ja, det er dig, der skal ind til siden, Marker. Nå for satan, jeg troede bare, I kører jo fandme rundt med udrykninger hele tiden, så jeg troede ikke, det var mig, så kører jeg lige ind til siden. Ja, men det var godt her. Nå, var det mig, I lyttede af? Ud af køretøjet! Og så var der en vanvittig trafikstop. Skal du se kørekort? Ja. Den tror jeg skulle lige, jeg skal have igen, du. Sej på fortoget, kan du ikke lige oversætte, hvad din kollega siger? Han siger, at du ikke sidder stiv ud af køretøjet. Nå, nej tak. Ikke sød. Jo. Hvorfor, siger? Skal du have et kørekort? Jeg har et kørekort. Har du kørekort? Yes, det har jeg faktisk. Det vil jeg gerne se. Ja, er det mig, du lyttede af? Ja. Okay, jeg er jo bare ikke vant, altså jeg er jo vant til, at I lytter hele tiden over konstant jo. Så jeg kunne ikke lige vide, at det var mig. Kan du huske over det røde parkeringshus? Og nu er jeg lige lidt farveblind, så det ved jeg ikke lige. Hvad er det, du tænker på? Over parkeringshuset med Disney Show. Jeg har desværre ikke set Disney Show i mange år, betjent. Så det ved jeg ikke lige, hvad du snakker om. Okay. Hvorfor skal jeg ud af bilen? Det er jo et trafikslag. Jeg sidder fint. Er det din bil? Yes! Eller, det vil så sige, at jeg har lånt den, ikke? Hvad hedder din kammerat, du har lånt den af? Han hedder... hvad er det nu, han hedder? Ja, det må du da huske, hvis du har lånt bilen af ham. Så har du da snakket med ham. Ja, jeg snakkede med ham, da jeg fik nøglerne. Så siger han, værsgo, bare kør en sur. Ringer du så, ser ham Stuart der? Mhm. Okay, så... Prøv ringe til Stuart igen. Prøv ringe til Stuart. Ellers, ja, jeg ved sgu ikke, om jeg kan. Altså, hvad laver ham der? Skal I ikke bede ham om at skride? Fedt, mand. Så fik du lige skræmt dem væk. Ja. Har du ikke? Nej, men jeg hedder Ole Snave. Kan du ikke lige hoppe ud af bilen? Altså, nu skal jeg hoppe og alt muligt. Hvad er det med jer betjente altid? Tror I, det er motionsdag eller sådan noget? Tror I, det er Royal Run eller sådan noget? Kan du lige stige ud af bilen? Nej, jeg ved sgu da ikke. Det er pisse koldt. Altså, nu skal du høre. Jeg hedder Ole Snave. Det kan du bare slå op. Jeg kan godt slukke men bilen. jeg har lige brug for en fingeraftryk for dig. Kan du godt lige hoppe ud af bilen? Slå for fandme ikke min finger. Det kan jeg godt sige. Det var ulækkert og perverst. Jeg har lige brug for en fingeraftryk. Du skal da ikke have mit fingeraftryk. Altså, hvad fanden er det for? Det er politistop. Nej, jeg ved sgu da ikke. Er du psykopat eller sådan noget? Du har taser og alt muligt. Jamen, jeg kommer ikke til at bruge det. Okay, men så bruger jeg heller ikke noget. Okay, så hold da op, han havde alligevel fart på den anden side af fart på Ja, også der. men der er nogle andre, der har styr på det. Jeg har fået det ved på radioen. Kan du ikke lige stige ud af bilen? Det er godt. Så slår du Ole Snave op, så kan du se, at jeg har kørekort. Jeg har brug for at... Jeg bliver nødt til at få det bevis på, at du hedder Ole Snavesen. Kan du ikke lige stige ud af bilen? Okay, beviset, det er, min mund siger, at jeg hedder Ole Snave. Jamen, du kan sige hvad som helst, som jeg ikke kan tro på. Nej, så kan du bare slå mig op, så skal jeg nok give dig alle oplysninger på Ole Snave. Det er mig. Åbn døren. Okay, så vent lidt. Han har ikke et kørekort med, så... Tusind tak. Sådan, så virkede den sgu. Yes. Nå her, hvad... Jeg hører, du ikke gider identificere dig selv. Jo, det gider jeg godt. Jeg har sagt 1200 gange snart, at jeg hedder Ole Snave. Det skal man ifølge retsplejeloven, og det har jeg lige gjort. Jeg har oplyst, hvad jeg hedder, sit navn, bopæl og fødselsdagsdato og kortflæks til morgen. 2 sekunder, Ole. 80 G 84, altså 84. og så 5V. Og så 5V. Hey, nice to hear from you. Det var så et O, men ja. Den her, den... hvem tilhører den her bil egentlig? Bilen den har jeg lånt. Hvad hedder din ven? Hvad fanden er det nu, han... Agnes Flider. Hvem, siger du? What the fuck
want from me? Altså, hans efternavn er Ingen Nislefneder. People in glass houses shouldn't throw stones. Nej. Ja, det går nok ikke. Jo, det er det godt nok. Stuart Ingen Nislefneder. Er det ikke det, han hedder, ham der ejer den? Det er det vist nok, for det var ham, jeg lånte den af. Nå jo, undskyld. Nå, så kan jeg læse forkert. Jeg synes, det stod Nielsen. Min fejl her. Ej, nu du bedt mig om at rulle vinduet ned. Det er pissekoldt, så nu beholder jeg den på. Nej, det gør du ikke. Jo. Er det ikke nemmest, Nej. at de er ude af bilen? Hvad, altså, jeg har jo oplevet selv, hvad er problemet? Altså, Ja, tag masken af. Jeg spørger dig, om du giver tage masken af. Jamen, du kan spørge alt det, du vil jo, men det siger jeg så bare nej. Men det er et brud af loven. Nej, jeg bryder ikke loven inde i bilen. Jo. Det Fordi når jeg siger, du skal tage masken af, så skal du tage masken af. Er den modtaget? Nej, det er ikke modtaget. Okay, hvad er dit navn igen? Ole hvad? Ole Snave. Ole hvad? Slav? Snave. Og nej, du får ikke en møs. Du kan ikke huske, når du er født. Nej, det er noget med 19. Det er fordi, dengang jeg voksede op. Men kan du huske datoen så? Dreng, Kan du huske så datoen? jeg Disney Show. Og så sagde min mor, at det var en gang, så siger hun til mig, at jeg havde slået hovedet. Så sådan noget som tal og sådan noget, det er jeg ikke så god til. Så jeg, hvad er det hedder? Tandforvirret tandfe. Sandsforvirret tandfe, okay. Yes. Så du kan ikke engang huske du kan ikke huske datoen på din fødselsdag? Nej, det kan jeg ikke. Jeg er tandfe forvirret. Okay, jamen så kommer det ikke til at fungere, at du ikke... Men altså, at du ikke sætter din fe... Nej. Jeg har også en storebror, det ved jeg. Det er jo ikke Kalle, det er et navn. Jeg kan godt navn, det ved jeg godt. Og jeg hedder Ole. Ved du det godt? Kender du ham? Så må du hilse ham lidt. Nej, jeg ved, du har sagt. Ja. Hvad hedder din storebror så? Min storebror, han hedder Heino Snave. Men hvis ikke du kan oplyse din egen fødselsdag, hvorfor kan du så ikke bare sætte dine fingre på den her? Fordi det gider jeg ikke. Jeg er fingerforskrækket. Nej, det er du ikke. Har du aldrig hørt om fingerforbi? Det er jo ikke det er jo dine egne fingre. Har du forbi for dine egne fingre, fordi så vil jeg nok skære dem af? Nej, jeg har fingerforbi på at give dig mine fingre. Jeg giver dig den her scanner her. Jeg lægger den frem til dig hen på dit bord der, og så sætter du dine fingre på, så tager jeg den igen efter. Jeg er bange for bakterier og sådan noget. På bakterier? Altså, kan du ikke bare slå mig op? Ved du hvad, så giv mig en bøde, fordi altså. Hvor svært kan det være? Ole Snave, bøde, kom. Jeg giver ikke en bøde til Ole Snave, fordi du kan ikke Ole Snaves fødselsdag. Nej, selvfølgelig kan jeg ikke det, når jeg er dårlig til tal. Nej, men så kan du ikke give mig et ID på en, hvis du ikke kan fødselsdagen, så kan du sætte dine fingre på den. Ole Snave. Ikke hvis du ikke giver mig oplysninger. Heino er min bror. Jeg kan så bare ikke lige huske, om du er stor eller lille, og det er lidt der med tal. Det er jo op eller ned, men prøv at høre. Altså. Men prøv at høre. Kan jeg have en god dag? Hvad fanden var det for en spasserbudget? Nej.